Du er velkommen til at trække et spørgsmål. Der står fordoblingskonstanten. Okay, så kommer du hen i forberedelseslokalet, og der ligger papir til dig. Okay, du kan skrive på. Fordoblingskonstanten. Skal jeg kunne huske det? Ej, fuck, er det nu, jeg har lært? Værsgo. Så må du godt følge med. Ja, Anne-Katrine, du begynder bare, når du er ved at være klar. Ja, okay. Emnet, jeg har trukket, det er fordoblingskonstanten, og det vil jeg gerne bevise. Ja, det glæder vi os meget til at se. Fordoblingskonstanten er en... Ja. Hvilke funktioner findes fordoblingskonstanten for? Eksponentielt voksende funktioner. Det er rigtigt. Fordoblingskonstanten T2 er afstanden på x-aksen, så y-værdien er fordoblet. Ja, kan du tegne det? Okay, vi ser på to tal på x-aksen, x1 og x2. Og det skal være sådan, at fx2 er dobbelt så stort som fx1. Og så hvis det er sådan, så vil det være sådan, at afstanden x2 minus x1 er lig med fordoblingskonstanten, som vi så kalder T2. Ja. Vi har regneforskriften for en eksponentiel funktion, som er f af x er lig med b gange a i x. Og der får vi så 2 gange f af x1 lig med f af x2. Godt. Og det omskriver vi så til 2 gange b gange a i x1 lig med b gange a i x2. Jo. Så forkorter jeg b, så der står til at stå 2 gange a i x1 er lig med a i x2. Godt. Og så herfra så vil jeg gerne have a i x1 væk, så derfor dividerer jeg med det. Så det kommer til at stå 2 er lig med a i x2, det divideret med a i x1. Hvorfra jeg så kan lave regneregel, så der kommer til at stå lige herover 2 lig med a i x1 minus x2.
herfra, så kommer der til at stå 2 med a i x2 minus x1. Sådan der. Godt, så bruger jeg logaritmereglerne, og så står der logaritmen til 2 lige med logaritmen til a i x2 minus x1. Sådan der. Igen bruger jeg så logaritmereglerne, og så kan jeg skrive logaritmen til 2 er lige med x2 minus x1 gange logaritmen til a. Ej, stop. Jo. Så vil jeg gerne dividere med logaritmen til a, for at få det væk fra den her side. Så skriver jeg logaritmen til 2 divideret med logaritmen til a. På den her side kommer der så til lige med x2 minus x1. Så her står der faktisk, at logaritmen til 2 divideret med logaritmen til a er lige med t2, som er vores fordoblingskonstant. Fordi her står der, at t2 er lige med x2 minus x1, som der også står her. Så for at opsummere, så hvis en eksponentielt voksende funktion har fremskrivningsfaktoren a, og a skal være større end 1, så er fordoblingskonstanten t2 er lige med logaritmen til 2 divideret med logaritmen til a. Jeg har lige bevist, at logaritmen til 2 divideret med logaritmen til a er lige med t2. Okay, så må du meget gerne gå ud, mens vi lige snakker. Ja, jeg synes, at hun kom hele vejen rundt, og hun fik forklaret de rigtige ting. Ja, hun var helt inde om emnet, som man kan se. Ja, hun var meget nervøs i starten, men hun Jamen, jeg har også lavet her, hun kom godt igennem det hele. Ja. Og hun fik banket den her nervøsitet ned, som det står. Hej Katrine! Du må godt komme ind nu. Velkommen tilbage. Ja. Ja, Anne-Katrine, du har gjort et fantastisk flot arbejde. Og vi har besluttet, at vi gerne vil give dig 12. Det var rigtig godt gået. Ja, tillykke med det. Tusind tak.